Hvad med, at vi først laver introen? Nej, er du dum eller hvad? Fuck, det var en dårlig idé, din ko. Slap nu af, dit fede svin. Fuck, I nogle svin begge to. Det kan du kraftedeme selv være. I er simpelthen nødt til at stoppe. Jeg har virkelig ikke tid til, at I står her og øvlebøvler. Jeg har alt for travlt, og det har I på øvrigt også. Så nu smutter jeg. I går i gang. Tak skal I have. Farvel. Hvordan samarbejder I? Tal ordentligt og sådan noget.